Hej og velkommen til EasyCam. I den her film der skal vi se lidt nærmere på Baltimore 400, et 4-personers tunneltelt fra EasyCam. Start med at tage at kigge på oversejlet, så er det PU-belagt polyester med et vandsoldtryk på 3000 mm, og det er samtidig et brandhæmmende materiale. Kigger vi på syningerne, så er alle syningerne på teltet rundt på teltet her, tæppet på indvendig side. Stængerne, som er glasfiberstænger, er alle farvekodet, så det gør det nemt at påføre dem i de rigtige stangkanaler. Her er det eksempelvis en rød stangkanal, og der er også et rødt led på stangen. Bardunerne er alle fastmonteret fra starten af, så det gør det nemt og hurtigt at tage dem i brug. Her i fronten har vi et overdækket ventilationspanel. Vi har nogle gode store vinduespartier på fronten. Også her på siden har vi et dejligt stort vinduesparti, og her har vi samtidig også en dør, så det er muligt at gå ind via døren her ind i opholdsrummet i teltet. Men vi tager døren i fronten og går en tur ind i opholdsrummet. Dejligt stor og rummelig opholdsrum herinde med god ståhøjde. Og nede bagerst i kabinen her, eller i teltet, har vi inderkabinerne, som er delt i to med myggenet i begge døre her. Og væggen imellem kabinerne hænger løs, så den er lige til at rulle op, hvis man ønsker at lave det til en stor kabine. Eller så har vi en krog nede i loftet dernede. Vi har ventilationspaneler nede bag til, opbevaringslommer herover langs siden. Og tager vi et kig rundt i inderkabinen her, eller i opholdsrummet, så har vi også gardiner på bagsiden af vinduerne, som gør det muligt at lige at rulle op og lukke vinduerne til. Og samtidig fast bund i hele teltet her. Og når vi har fast bund i teltet, så har vi lavet sådan en lynlås herover, som gør det muligt at føre et kabel med strøm ind i teltet og lukke til igen. Bunden i teltet her er lavet af polyethylen materiale, som er 100% vandtæt. Det var en lang række af de features, der er på Baltimore 400. Tak fordi I kiggede med.